og velkommen til Radioavisen Special Edition Historie. Dagens værter er Anna Højgaard, Emil Roersen, Peter Ilsø, og her ved mikrofonen sidder Sofie Kruse. Mellemkrigstiden varede fra 1918 til 1939. I den tid skete der mange forfærdelige ting, som vi også i dag kan læse i de utallige historiebøger rundt om i verden. Tyskland under mellemkrigstiden. Tyskland greb med åbne arme chancen for at få arbejdspladser, hjem og frihed, da den kom, selvom det var fra en mand med grumme holdninger. Denne mand, Adolf Hitler, var en ny magtperson, og meget hurtigt havde fået Tysklands selvopholdsdrift i spinde ved at fortælle dem, at de faktisk ikke var deres egen skyld, at de befandt sig i en alvorlig finanskrise. Det var jøderne, mente han. De kom til landet uindbrudt. Tyskernes arbejdspladser blev rige og velhavende. Det var kun en vis grad sandt, men Hitler fik det til at lyde, som om de var de værste djævle på denne jord. Han ville skam sit land godt, og han var også en ganske klog mand. Han havde en enorm magt over befolkningen, fordi han havde de bedste talegaver, verden havde hørt om. Han har gjort mange fysiske forsøg mulige, fordi han gav forskerne besked på at f.eks. finde ud af, hvor meget tryk et menneske, selvfølgelig en jøde, kunne overleve. Han var under en meget desperat tid i sit liv blevet bildt ind, at jøderne var skyld i hans situation. Så derfor, sammen med at han var en meget stolt mand, blev han overbevist om, at det var faktisk jøderne og ikke nogen i hans meget smukke land, der var skyld i, hvordan han havde det. Selve befolkningen ville som sagt gøre stort set hvad som helst for at slippe ud af deres daværende situation. Det resulterede i, at tusinde af jøder udslettes. Hitlers liv. Han blev født den 20. april 1889. Hans mor havde en dødelig sygdom. Hans 5 andre søskende var døde. Den ældste af ham blev kun 6 år gammel. Han var soldat under 1. verdenskrig, hvor han også fik tildelt en lille skinnende jernkors som bevis på hans gode opførsel under krigen. Efter krigen gik han ind i politik. Det lykkedes, da hans taleevner var i topform. Han oprettede NSDAP, Nationalsocialistiske Deutsche Arbejderparti. Han prøvede også at begå et kup mod Weimar-republikken og overtage sig magten, men det lykkedes ikke. Og han blev sammen med nogle af de andre fra NSDAP fængslet i 5 år for højforræderi. NSDAP blev dermed forbudt. Hitler skrev Mein Kampf, en bog, som mange blev tilknyttet til. Han blev i november 1924 løsladt fra Landsberg fængsel. Der gendannede han NSDAP. Under 1. verdenskrig blev Hitler tildelt hjertekorpset, fordi han havde opført sig godt under krigen. Korset betød meget for Hitler. Han bar det med glæde ved festlige lejligheder. Hitler ville gerne have, at folk skulle tro, at det var noget meget mere vigtigere eller mere betydningsfuldt jernkorps han bar. Han var derfor rasende, da krigsministeriet fortalte sandheden om, at det var en medalje for god opførsel ved fronten under 1. verdenskrig. Hvis man så lige skal bruge Maslows behovspyramide som et eksempel, kan man starte med fra bunden af. Fysiologiske behov, behov for tryghed og sikkerhed, sociale behov, egoistiske behov og behov for selvrealisering. Når jeg tænker nærmere over det, ser jeg ikke særlig mange tingene, som de havde dengang under mellemkrigstiden. De havde dårlige forhold, de havde ikke særlig meget mad, arbejdsløsheden var ringe, og de måtte ikke være i forsamlinger under 2 medlemmer. Det var virkelig skidt dengang. Det var virkelig ikke særlig rart at være tysker under mellemkrigstiden. Vi tager til Normandiet med Vesterbølle Efterskole for at få en bedre forståelse for, hvordan det kunne gå så galt med 2. verdenskrig på grund af en lille mand. Også for at sikre, at det aldrig nogensinde sker igen. Det giver mening for os.